derfor kan du stadigvæk godt konvertere dit lån til en lavere obligationsrente. Er du med? Ja. Godt nok vildt med de græske obligationer. Hvem har fået dig til at være med i det her program? Det ved jo ingen noget. Undertegnede vil så gerne være så klog. Ej, så bliver jeg i hovedet. I dag kigger Huxi nærmere på det danske arbejdsmarked og dets betydning i økonomien. Vi eksperimenterer med at sætte en gruppe danskere ned i løn. Man sætter aldrig med folk ned i løn på den måde, man gør. Du kan møde disse to medborgere, der går varmt ind for børnearbejde. Og endelig kan du se, om det lykkes garantistet at blive fyret fra ISS. Så må jeg vide, hvad det er, du vil, for vi kan ikke bare forstyrre ham for ingenting. Man kommer ikke op af succesen stige med hænderne i lommen. Du har da hænderne i lommen hele tiden. Det har jeg da bestemt ikke. Det betyder, at man ikke bruger noget, man ikke tager dem op, og man ikke tager mulvarmen op. Nej, det betyder da, at man laver noget. Får noget fra hånden. Nå. Stigen. Man skal lave noget. Man skal arbejde. Det er en kold tid, som vi lever i. Arbejdsløshed. Kold tid. Beskæftigelsesproblemer. Ungdomsarbejdsløshed. Arbejdsomhed. Og flere arbejdspladser. Alle går rundt og fryser. Ja, der er nok at være bange for. Men rolig, rolig. For Danmark er faktisk ikke blevet ramt så hårdt af krisen som alle mulige andre lande. Der er mange, der har det meget værre end os. Og det kan vi gå og glæde os over. Og så har jeg jo ikke læst, at Danmarks bruttonationalprodukt, det stiger. Og det er godt, skulle jeg mene. I nogle lande stiger bruttonationalproduktet for eksempel, når man finder olie. Vi er bedst i verden! Vi er bedst i verden! I Danmark er det derimod først og fremmest alt det, vi arbejder og producerer, der driver vores økonomi. Og som dermed bestemmer, hvordan det går med Danmarks BNP. Hej Anna. Hej Huxi. Jeg er simpelthen så glad for, at jeg skal have en økonom med ombord. Ja, det kan jeg godt forstå. Virkelig glad. Skal vi gøre det? Ja, lad os. Godt. Er det arbejdsmarkedsturen? Fordi vi skal nemlig ud og se på bruttonationalproduktet, skal jeg sige dig. Ja. Den er god. Det er godt. Mange tak. Helt rigtigt. Jeg sætter mig ind. Ja, det er godt. Mine damer og herrer, ladies and gentlemen, welcome aboard this tour of Danish labor. Hvis I ser til højre, lige frem og til venstre, vil I bemærke jer, at både mænd og kvinder i Danmark arbejder. Danmark ligger faktisk nummer 4 i verden, når det gælder erhvervsfrekvens. Danmark is in fact number 4 in the world when it comes to... We're number 4! Altså Huxi, det med vores høje erhvervsfrekvens, det er faktisk ret interessant i forhold til bruttonationalproduktet. Altså, godt nok så hende, den hjemmegående husmor der. Ja. Alt hendes arbejde hjemme i hjemmet, det tæller ikke med i bruttonationalproduktet. Der sker ikke nogen udveksling af penge, så hun er ikke med til at få bruttonationalproduktet op, desværre. Men hende derinde, du kan se, som passer børn, hun tæller med. Hun er i arbejde, så værdien af det, hun laver, selvom det måske ville være det samme, som det den hjemmegående lavede, hun tæller med, for hun er i arbejde, får en løn. Det er med til at løfte BNP. Okay, så kvinderne på arbejdsmarkedet, de var rigtig godt for BNP? Ja. Og dermed siger du så også, at vi her i Danmark er rigtig godt med der. Der er næsten lige så mange kvinder som mænd i Danmark, der er i job. Så der er vi så faktisk... nærmest de bedste? Vi er faktisk nærmest de bedste. Ja. Glimrende. Glimrende for BNP. Det er det, det er det. Danskerne kan lide arbejde gratis. Danmark er et foreningsland. Det er jo faktisk en vigtig pointe, vi hører her. For alt det frivillige arbejde, der foregår, ligesom med den hjemmegående husmor, så er det ikke noget, der tæller med i BNP. Fordi i forhold til BNP, så den frivillige fodboldtræner, han udfører et stykke arbejde, som vi ingen steder i BNP kan se. Det figurerer ikke nogen steder. Som er ubrugeligt. Det i forhold til BNP. I forhold til BNP. Ja, det er ikke. Nej. Det er jo bestemt ikke ligegyldigt. Men det er ligesom, jeg tror, der er en gang om året, så er der en masse mennesker, der mødes og samler skrald. Ganske frivilligt, ja. For at rydde op i Danmark. Ja. Det er jo et værdifuldt stykke arbejde. Ja. Vi kan slet ikke se det i BNP. Så hvis man vil hjælpe Danmarks BNP, så bør man lade skraldet flyde. Lad det ligge. Som økonomen må jeg jo sige, lad det ligge. Jeg vil så sige, at de penge, man så ellers ville have brugt på at ansætte nogen til at samle alt det her skrald op, dem kan man så bruge på noget andet, som så er med til at løfte BNP. Danmark er et gør-det-selv-land. We like to do things ourselves. Folk, der køber byggematerialer og bygger tingene selv, det er heller ikke med til at løfte BNP, at... at vi er sådan et land at gøre det selv, folk. Så når du maler derhjemme selv, så er det jo heller ikke med til at løfte BNP. Det er jo lidt så det skal jeg ikke?
det skal du ikke, nej. Altså, hvis det er jeg vil jo malingen er med, ikke? Men det, at du selv går og maler derhjemme, så hjælper, det bedre... der hjælper du ikke BNP, nej. Okay. Ansæt en maler. Ja. Det er lidt det samme som, at vi i Danmark, der går vi jo hjem til hinanden og spiser. Ja. Det, vi har ikke det, den samme... det er jo meget hyggeligt. Det er da så hyggeligt. Men vi har ikke den samme at gå ud og spise kultur, som man for eksempel har i andre lande. Så der vinder de lidt over os? Det gør de lidt, for de er lidt flittigere til at gå ud og spise med hinanden, hvor vi er meget bedre til at invitere hinanden hjem. Ja. Så ligegyldigt, hvor god min gryderet er. Den gør ikke noget for BNP. Den skal jeg lade være med at den lave. Den gør godt for dine gæster, men ikke for BNP. Ja. Children do not work in Denmark. Der er jo, og nu har vi BNP-brillerne på, en del dovne danskere. Især børnene. Jeg tænker præcis på de børn, som intet gør for BNP. De gør intet. Hvis vi nu bare for en kort stund forestiller os, at vi tager alle børnene ud af skolerne, og sammen med alle lærerne, så sender vi dem ud i skoven. Vi ansætter dem som skovhuggere. Ja. Skal bare ud og fælde træer. Så kan vi sælge det der tømmer. Og alt det her arbejde, som børnene og lærerne de udfører, det vil rent faktisk være med til at løfte BNP. Men altså, det vi sidder og taler om her, det er jo noget, der karakteriserer et uland, så det er ikke noget, jeg vil sidde og anbefale. Men når vi taler om, hvis vi skal øge BNP lige nu og her, så er børnearbejde måske vejen fra. Så børnearbejde er sådan set med BNP-briller ikke nogen dårlig idé? Ja, på kort sigt. Ej, det er en dårlig idé. Godt. Så bare helt kort, Anna. Ja. Høj erhvervsfrekvens. Godt for BNP. Godt for BNP. Frivilligt arbejde. Ikke godt. Nej. Gør det selvkultur. Mangel på børnearbejde. Ja. Heller ikke så godt. Ikke så godt for BNP, nej. Nej. Okay. Tak for turen. Ja, BNP er en spændende størrelse, som kan lære os meget. Og i samme åndedrag kan jeg da lige nævne, at Danmarks BNP er præcis det samme som Ekvatorial Guineas. Man kan godt nok ikke se på tallet, om goderne i Ekvatorial Guinea også er nogenlunde ligeligt fordelt på befolkningen, ligesom her i Danmark. Men det kan man jo spørge om, hvis man alligevel skal ned og besøge landets enevældige diktator Teodoro Obiang, som har ledet landet, siden han kuppede sig til magten i 1979. Mærsk McKinney Møller. Jeg vil have hans mine. Bestemt. Han forstår for noget af andre mennesker. Det må man sige. Men det er ikke fordi, jeg synes, jeg sådan på den måde hverken havde eller har så meget til fælles med ham. Men dog, ordsproget rettidig omhu. Det betyder at tænke sig om at få noget ud af andre mennesker i rigtig tid, inden så man kan plukke dem ind, der går på noget. Ja, det kan du da godt sige, at det kan betyde. Men altså... Det lyder så fint. Jo, det er da bare at tænke sig om, sådan, så man sørger for at grave nogle penge til sig, inden det hele går galt. Nå, men det behøver ikke at handle om penge. Jeg synes bare, rettidig omhu, det kan jo også være... Og fyre dig, inden du er blevet for dårlig. Og nu vil vi give arbejderne nogle flere penge. Det er rettidig omhu, fordi de er så dygtige og flinke, og de laver så meget arbejde. Jamen, det er også rigtigt. Nu er det rettidig omhu for mig. Nu trækker de til nogle flere penge. Det får de. Det er fandme ikke det, han mente. Nu synes jeg, at det kom til at handle om, at vi skulle skælde ud på Mærsk McKinney. Det var slet ikke meningen. Nej. Mærsk, han forstod at få noget ud af folk. Og olie op af undergrunden. Men nogen, som i dagens Danmark forstår at suge snavs op fra gulvet og få suget arbejdskraft ud af folk, det er ISS. Gider du lige trykke der? Man skal trykke der. Vi er på vej ind i rengøringskoncernens internationale hovedsæde, der beskæftiger over 500.000 mennesker verden over. I den danske afdeling er der 9.500 rengøringsfolk, receptionister med mere. Virksomheden lever af at købe menneskers arbejdskraft og sælge den videre til andre virksomheder, så de ikke behøver ansætte deres egne rengøringsfolk og receptionister. Det princip er så indgroet, at det internationale hovedsæde hos ISS har udliciteret sin egen reception til ISS i Danmark. Er det outsourcet? Ja, det har du helt ret i. Jeg er ansat af ISS Danmark. Det vil så sige, at hovedsædet har så afsøgt markedet for gode, men vel også billige receptioner. Og der er de så faldet over sig selv. Klart, klart. Vi er jo i konkurrence med alle andre på markedet. Ja. Så hvis Karen og mig ligesom overtog... Receptionen. Nu kommer chefen, Uxi. Karen sidst... Det er jo et håndtryk. Hvad Martin hedder, Uxi? Det var et håndtryk, der ville noget. Min hånd er lammet. Rengøring er ikke ligefrem det mest spændende job, tænker jeg. Jeg ved egentlig ikke, hvordan man får folk til at tage sådan et job. Altså udover, at de skal have ordentlig løn. Men netop den udfordring har ISS erfaringer med gennem mange år. Det er sgu en glad medarbejder, det der. Ham skal vi have med. Ja. Det, hvad der handler i særdeleshed om, det er at få stolthed i den her form for arbejde. Ja. Det er at få medarbejderne til at føle, at det ikke bare
og så bare rengøring, men det er en stolthed. Og det har vi været rigtig, rigtig gode til og arbejder enormt meget med i det hele taget. Hvilken rolle spiller du, når du nu er ude hos en kunde, som Jeanette, der nu er receptionist her? Lønner I den godt så? Ja, det synes vi selv. Bliver I en almindelig for en receptionist? Lønnen bliver fastsat af en overenskomst. Så der er nogle spilleregler, som arbejdsmarkedet... Hvad synes du selv om det? Jamen, jeg synes, at det har været med til at gøre, at timelønnede medarbejdere i Danmark i dag har, i forhold til resten af Europa, har en pæn høj løn. En pænt høj overenskomstmæssig rengøringsløn hos ISS starter omkring 20.000 kroner. Altså lidt mere end dagpenge, men ikke meget. Når krisen krasser, modtager ISS mange jobansøgninger. I perioder med høj beskæftigelse kan det derimod være svært at skaffe folk, til f.eks. at gøre rent om natten. Et arbejde, man altså skal være stolt af, ifølge direktør Martin van England. Men skal man så omvendt skamme sig, når man er arbejdsløs? Altså, jeg vil ikke skamme over at være arbejdsløs, men jeg vil være ærgerlig over ikke være en del af en gruppe af kolleger og føle, at jeg var med til at gøre noget. Jeg synes nu ikke, det er så dumt at bruge ordet skam. Jeg er så gammel, jeg også, at jeg ved, at det var skamfuldt at være på støtten, som man kaldte det. Ikke? I dag føler jeg også, når jeg kender unge og arbejder meget sammen med unge, de tager det ikke så alvorligt. Der er håb forud. Der er stadigvæk en hel del mennesker, der gerne vil arbejde. Husk på, de 170.000, som vi nu har måttet sige farvel til igennem kriseårene, de er jo blevet arbejdsløse, fordi jobsene faldt væk, og som måske ikke har det så godt med at være hjemme. Det er så her, Karen pludselig får lyst til at være en del af Martens hold. Jeg kunne da godt tænke mig, at jeg ikke havde noget arbejde at være receptionist derude, hvis Jeanette er. Ja. Det ville være rigtig godt. Ja. Det er her, Karen får lov til at prøve, om hun kan udkonkurrere ISS Danmark og Jeanette som receptionist. Nu har vi snakket med Martin, og det er gået rigtig fint. Synes vi selv. Han overvejer at ansætte Karen. I dit job. Ej, det er ked af at høre. Velkommen til ISS. Det kan jeg godt høre. Skal du have noget rengøring? Jamen, så skal jeg, hvis du virkelig skal i gang med den store direktør, så må jeg vide, hvad det er, du vil. For vi kan ikke bare forstyrre ham for ingenting. Hvor er du fra? Er det godt, at hun er så bisk fra starten? Det ved jeg ikke om. Og det er så her, at Karen alligevel ikke bliver en del af holdet. Jeg kan helt så sige, at man som receptionist ikke har den opgave, ikke at stille telefoner videre til direktøren, medmindre at man direkte har fået besked på, at den her person skal ikke stilles videre til direktøren. Nå, men jeg troede også, at man havde til opgave at sørge for, at du ikke blev forstyrret af nogle idioter. Nej, altså det er meget åndssvagt, der ringer. Men kunne du straks høre, at det var en idiot? Ja. Det kan du jo ikke bedømme. Det var på 10 minutter alt for dyrt det. Så kunne jeg afværge. Ja, det er klart. Nå, ja. Nu skal vi også hjem, Huxi. Det er dog ikke alle, der, som Karen, bare kan gå hjem fra en ultrakort arbejdsdag. Faktisk synes tendensen at gå i en ganske anden retning. Mere arbejde i det her samfund. Derfor skal vi være flere om at arbejde. Og arbejde os ud af krisen. At danskerne skal arbejde mere. Folk, de skal arbejde mere. Kunne betale sig at arbejde. Arbejde mere. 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 Til glæde for os alle sammen. Og noget med 12 minutter. Ludvig, jeg har læst mig frem til, at vi her i Danmark har en høj beskæftigelse. Det er rigtigt. Men samtidig er vi jo også nogle af dem med den laveste arbejdstid. Altså, vi går hjem klokken 4 alle sammen. Vi holder weekend hele tiden. Altså, vi holder fri et væk. Ja, hver person arbejder ikke så meget. Det er rigtigt. Hvordan kommer vi til at arbejde noget mere? Puha. Jo, men lad os prøve at stille et samfund op. Lad os sige familien Hansen. Far, mor, datter og søn. Det er et lille samfund, men ja. Jeg er med nu. Ja. Jeg er med nu. Far og mor, de er faktisk rigtig trætte af, at der ikke bliver bestilt nok hjemme hjem. De synes, at deres børn de skal arbejde noget mere. Ved I hvad, dogne unger? Vi er ligesom alle sammen med i det her. Det er et fællesskab. Vi er et lille samfund. Lige præcis. Vi kunne godt tænke os, at I også lige... Vi laver rigtig meget. I børn laver intet. Men det virker ikke rigtigt. Den slags paroler hjælper sjældent på børn. Ja. Man må ikke slå dem. Jeg siger penge. De skal have et incitament til at arbejde. Ja. Stik dem nogle penge. Her, kære børn, nu får I en 50'er. Per gang I slår græsset. Oh, min golfplæne. Ja. Han vil gerne have, at den bliver slået så tit som muligt. Han giver dem en 50'er hver. De slår græsplænen en gang om måneden. Det er ikke nok for farmand. Det bliver Ian Green. Det bliver Ian Green. Så meget ved jeg dog om golf. Ja. Vi er altså der, hvor faren ofte nu sidder ved køkkenbordet om morgenen, kigger på sine børn og tænker, jeg har lyst til at give jer syngende kindheste.
Men han holder sig i skinnet. Han holder sig i skinnet. Også fordi konen jo ikke vil bifalde, at han tæver sine børn. Nej. Spiller hun golf? Vi kommer lidt ud på et tidspunkt. Spiller hun golf? Hun spiller også golf, ja. Så hun har også en vis interesse i det? Det har hun. Hun er bare meget sagte og stille. Og vi er nok ude i en lønforhøjelse her. Ja. Flere penge. Forstærket incitament. Så han siger, her unge, nu får I 100 kroner per gang, I slår græsset. Begge børn suser ud nu for at slå græsset, og de slår det nu 2 gange om måneden. Men det er stadig ikke en green. Stinkende rotte unger. Ja. Mit pot bliver aldrig bedre. Hvad har I gang i? Så nu tænker faren, jeg har masser af penge, og jeg vil så gerne have min green. Ja. I får 1 million per gang, I slår græsset. Ja. Ja. Det er vel det, man kalder et incitament. Det er kraftedme et incitament. Men det, siger han til børnene. Det er, ja, det fortæller børn, han. Børn, det her, det er kraftedme et incitament. Præcis. Godt. Og datter og søn, de går ud hver især, slår græsset en gang, går ind og siger, farmand, jeg skal have min million. Tager hun kufferterne, ringer til veninderne, jeg giver, vi tager verden rundt. Ja. Sønnen, han gør det samme, og så smutter han i Legoland resten af året. Og de kommer aldrig tilbage. Og faren er, ved ikke, hvad han skal gøre. Og måske er moren også lidt trist over, at hendes børn er væk nu og aldrig kommer tilbage. Men det er... Det er, men hun er sagt det. Hører vi ikke. Ja. Hun er jo sagt det. Det er rigtigt. Ja, og det der sker, det er, at faren gav dem mere i løn, og de arbejdede mindre. Ja. Det er fordi, der er 2 effekter af lønstigning. Den ene, det er det, vi kalder for substitutionseffekten. Det vil sige, hvis jeg får mere for at arbejde, så får jeg mere ud af at arbejde, og jeg har mere lyst til at arbejde. Man kan også sige, at i det, jeg får mere i løn, så bliver det dyrere at holde fri. Altså, fritid, det er jo gratis at holde fri? Nej. Sådan. Din omkostning ved at holde fri, jamen det er faktisk, at du ikke er taget på arbejde. Så hver time, du sover, der kunne du have lavet en eller anden værdiskabende adfærd, hvilket kunne have givet dig nogle penge. Ja. Men siger du så dermed, at vi ikke skal sove? Nej, det gør jeg ikke. Jo rigere vi bliver igennem en lønstigning, jo mere den lønstigning vil vi også bruge på at holde fri. Man kan faktisk sige, at der er en fejl i den måde, vi opgør forbrug på, fordi vi ikke tager højde for det forbrug, der også ligger i at holde fri. For eksempel i USA har de et kæmpe højt BNP, et kæmpe forbrug, men de arbejder også mere, så de har mindre af det forbrug, som vi kunne kalde fritid. Fritid er et gode, ligesom den her lækre sofa og vores pæne skjorter, og det skal man selvfølgelig forbruge, når man bliver rigere. Så jeg vil faktisk sige, at Danmark var rigere end USA, fordi at vi kan holde så meget fri og stadig have så meget forbrug, materielt forbrug. Også andre samfund end familien Hansens har oplevet en lignende udvikling. For eksempel er arbejdstiden i Danmark faldet fra 48 timer om ugen i 1955 til 37 timer i dag. I samme periode er reallønnen steget markant, uden at det har givet gennemsnitsdanskeren lyst til at arbejde mere. Tværtimod er omfanget af fri- og feriedage, barselsordninger med mere, steget voldsomt. Og noget, man også tit hører, det er, at vi skal forbedre vores konkurrenceevne. Ja. Men i det, vi gør det, så forværrer vi altså vores bytteforhold. Ja, det er du nødt til at forklare, det ved jeg ikke, hvad jeg er. Men lad os gå tilbage til familien Hansen. Ja, lad os gøre det. Så har farmanden lige sagt, det der med millionen, det var bare for sjov. Ej, altså. Det var for sjov. Det var en joke. Det var en joke. Ha! I får stadig 100 kroner. Det er typisk far at køre den slags jokes, men ja, fint. Så læser farmand op fra avisen og siger, hov, prøv at se, der står her i avisen, datter. Danmark skal forbedre sin konkurrenceevne, vores omkostningsniveau er for højt, og vores lønninger er for høje. Det ved vi altså. Og hun er jo i konkurrence med sin bror, ja. Så hun går over til bror og siger, brormand, jeg udkonkurrerer dig, nu gør jeg det i stedet for 100 kroner per gang, for 60 kroner. Og broren kigger på faren og søsteren og tænker, I er galninge. Det er i forvejen børnearbejde, det er kummerlige forhold, jeg vil ikke være med. Og faren står bare og griner her og siger, det er fint, nu gør din søster det billigere, du er fyret. Jeg ved ikke, om børneforskeren skal ind over den familie. Lad nu det ligge. Så søsteren, hun har vundet, okay. Hun har fået hele markedet. Bum. Nu overtager hun jo alle brorens opgaver. Før der fik hun bare 100 kroner per gang. Nu får hun 60 kroner, det vil sige, når hun slår den 2 gange, jamen så får hun så 120 kroner. Så det er rigtigt nok hendes indkomst til stede. Men hun arbejder altså dobbelt så meget, som hun gjorde før. Ja. Hvis man igen går tilbage til eksemplet Danmark, og vi ser, at Danmark vi forbedrer vores konkurrenceevne ved, at vi sælger vores varer billigere. Jamen det er faktisk præcis det samme, som vi forværrer vores bytteforhold. Så det vil sige, at
hvor vi før måske fik en Audi for 100 Mathilde Kakao. Ja, det er et godt bytte. Ja, jeg tror, det er meget fair. Ja. Så får vi nu for 300 Mathilde Kakao-mælk to Audier. Det er stadig en god deal, men jeg forstår, hvor du vil hen. At vi nu arbejder tre gange så meget for en Audi mere. Ja. Så det er rigtigt nok, vi får flere Audier ved at sænke prisen. Men i det, vores bytteforhold forværres, jamen, så skal vi nu arbejde tre gange så meget. Ja. Det er derimod en god idé, hvis man kan forbedre sin konkurrenceevne igennem et bedre teknologiniveau, højere uddannelse osv. Som for eksempel, hvis datteren nu får fat i en af de der smarte motoriserede græsslåmaskiner, og dermed kan slå græsset dobbelt så hurtigt. Men så var det en god idé at gå ned til 60 kroner i timen, fordi nu kan hun arbejde, slå dobbelt så mange græsplæner, uden at arbejde mere, og stadig få en højere indkomst. Men lillebror er jo stadigvæk 10 år og arbejdsløs. Ja, den er ikke god. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Arbejde, arbejde. Man snakker meget om, at vi får for høj løn i Danmark. Men det er meget svært at sætte folk ned i løn. Det er meget nemmere at udhule vores løn ved at sætte prisen på varer op. I dette eksperiment tester vi, hvordan medarbejdere reagerer på lønnedgang og prisstigninger. Vi har kaldt to hold i forsøgslaboratoriet. Det første hold bliver instrueret og får at vide, at de får en løn, hver gang der er gået en time. For den løn, I får udbetalt, kan I for eksempel købe chips og slik op i vores kiosk. Efter en time får de deres første løn. I fortsætter bare arbejdet. Nu kommer det andet hold ind i forsøgslokalet. De får den samme arbejdsopgave og instruktion som det første hold. Vi vil nu teste, hvordan deltagerne reagerer på de to måder, deres realløn kan falde på. Hold 1 får at vide, at de får udbetalt mindre i løn. Til gengæld stiger varerne i kiosken ikke, som det ellers var planlagt. Hold 2 får også at vide, at de kan købe mindre i kiosken, men altså på en måde, der føles anderledes. I bliver ikke sat ned i løn. Men til gengæld stiger priserne op i kiosken. Og læg nu mærke til forskellen i de to holds reaktion. Man sætter aldrig med mine folk ned i løn på den måde, man gør. Og i stedet ikke forberedt os på det. Du siger, at det, vi laver, er mindre værd. Jo, det er vildt. Ja, det er, hvad der kan ske. Det er godt. Ja. Vores arbejde er stadig lige så meget værd, jo. Ja, det føles måske, som om jeres arbejde er lige så meget værd. Men det er det jo altså ikke. For hver dag jeg går i forretningen, så dyrere og dyrere. Jeg går ind og kører en lille flaske fløde, koster 90 øre den ene. Dagen efter koster en krone og 10 øre. Nej. Bortset fra de der husmøder, så er der jo ikke nogen danske lønmodtagere, der sådan rigtig gør vrøv. Slet ikke, når vi sammenligner os med andre lande, hvor de strækker i ét væk. Kan vide, om det er, fordi vi simpelthen bare er et fredeligere folk? Eller om vi faktisk har indrettet os rigtig fornuftigt? Ja, Huxi. Damon, jeg har hørt, at folk er begyndt at valgfarte til Danmark fra nær og fjern. For begejstret at studere det danske arbejdsmarked. Så det er som om, vi er blevet et Shangri-La, hvor folk kommer for at lure på det, man kalder den danske model. Mit spørgsmål er bare, hvad er det, vi er så gode til? Altså, det, vi er gode til, det er at finde den rigtige kombination mellem fleksibilitet på arbejdsmarkedet, mellem sikkerhed og en aktiv arbejdsmarkedspolitik. Og det er da en flot model. Det er en sexet trekant, du har fået tegnet, ja. Det er lige før, jeg er nødt til at knappe op. Ja, i hvert fald, hvis man er økonom. For skjorten. Ja, jo. Ikke for modellen. På ingen måde. Lad os nu lige vente med den aktive arbejdsmarkedspolitik et øjeblik. Og tage fleksibilitet og sikkerhed og tegne ind i et diagram her. Så kan vi prøve at tegne nogle lande ind for at se, hvordan vi ligger i forhold til andre på de her akser. Spanien, der er det utrolig svært at hyre og fyre folk. Så de ligger ret langt nede på fleksibilitetsskalaen og højt op på sikkerhedsskalaen. For eksempel her. Det svarer til at være ude til bal. Dansegulvet, det er arbejdsmarkedet. Der er nogle arbejdsgivere, der gerne vil byde nogle lønmodtagere op til dans. Men i Spanien, fordi du har i visse tilfælde helt op til 3 års opsigelse, så vil spanske arbejdsgivere være utrolig forsigtige med, hvem det er, de vælger at byde op.
Det vil gå og lurepasse lidt og vente på, at den helt rigtige partner dukker op. Og det betyder, at der er, under krisen for eksempel var op til 50% ungdomsarbejdsløshed i Spanien. Modsat, hvis du for eksempel tager et land som England, der er det utrolig nemt at hyre og fyre folk. Derimod har de ikke noget socialt sikkerhedsnetværk af nævneværdig karakter, så de ligger højt op på fleksibilitetsskalaen og lavt på sikkerhedsskalaen. For eksempel her. Og så har vi Danmark. Yes! Vi har både utrolig nemt ved at hyre og fyre folk, yes, og vi har et højt socialt sikkerhedsnet, yes, i form af kontanthjælp, i form af dagpenge, vi har barselsorlovsordninger osv., som gør, at vi har høj sikkerhed. Oh, så hvis, yes, hvis vi skal tegne os ind i diagrammet, så ligger vi helt heroppe i højre hjørne. Der ligger vi glimrende. Der ligger vi nemlig lunt i svinget, ikke? Jo. Men? Men hvad? Jeg kan se på dig, at du er økonom. Der kommer et men. Jamen, altså, det eneste men, der skulle være, det var, hvis nu kontanthjælpen for eksempel blev så høj, at man kunne få mere udbetalt i kontanthjælp, end ved at tage et arbejde. Så vil der være rigtig mange, der vil blive hjemme, og så har vi for få mennesker ud at danse. Og det er det, vi gerne vil have. Vi vil gerne have folk ud at danse. Selvfølgelig. Så faren ligger vi at have et for højt socialt sikkerhedsnet. Men ellers så kører det sådan set. Det kører faktisk så godt, at hvis det er, du er ude at danse. Og jeg har hørt jo, at du er super god til at danse flamingo. Du har hørt rigtigt. Yes, men engelsk vals kniber du lidt med. Der har du også hørt rigtigt. Yes. Så hvis musikken til ballet skifter fra flamingo til engelsk vals, så er jeg ret sikker på, at din dansepartner vil droppe dig. Det er muligt, ja. Men det er her, den aktive arbejdsmarkedspolitik kommer ind i billedet. Det var jo det tredje ben i den danske model. Hvis nu, at musikken skifter til engelsk vals, så har du både ret og pligt til at komme ind på danseskolen, som vi tilfældigvis har inde i ballokalet. Og lære nogle nye moves lynhurtigt, så du kan komme ud og danse igen. Okay. Og det er den aktive arbejdsmarkedspolitik. Enten så er du ude at danse, eller så er du inde og lære nogle nye dansemoves, så du kan komme ud og danse igen. Og det handler ikke, jeg behøver ikke at sige om det, om jeg har lyst eller ej, for det skal jeg. Det skal du. Altså, du har jo lyst. Altså. Ja, ja, du vil gerne danse. Ja, ja. Du vil gerne danse. Jo, jo. Ja, ja. Om der er nok ude at danse, eller om der er trængsel blandt bænkevarmerne eller i øvelokalet, afhænger naturligvis af, om der er vækst eller krise i økonomien, og om der er nogen, der gider handle med os. Det kigger vi nærmere på i et kommende program. Og hvad har vi så lært i dag? Jo, arbejdsmarkedet er den helt store motor i økonomien. Og hvor hurtigt motoren kører, det kan vi måle med BNP. Men det er ikke alt, vi kan måle med BNP. Helt almindelig hjælpsomhed kan vi for eksempel ikke se. Ej, hey, hey dame! Ej, nej. Du skal ikke samle skrald op. Lad det der ligge. Du gør intet for BNP. Ja, lad det ligge. Bare videre. Så har vi lært, at man kan godt få folk til at arbejde mere ved at give dem lidt mere i løn. Men man skal passe på med at give dem for meget i løn. Og så går de bare på ferie. Jeg giver, vi tager verden rundt. Og så har vi lært, at ingen større danske virksomheder bør ansætte garantister. Går ikke særlig godt med økonomien, hva'? Nej, det gør det faktisk ikke. Men hvis nu du gad at tage noget børnearbejde i en skofabrik, så kunne det jo godt ske, at det ville hjælpe lidt på bruttonationalproduktet. Men det gider du jo ikke, hva'? Nej. Nej, det tænkte jeg nemlig nok. Men hvad får man for det?